Jeg synes, I skal tjekke den her video ud med en kvinde, der hedder Gaelynn Lea, som er sangerinde, og hun er violinist, og hun er bare fucking sej. Det er en video fra hende. Hun vandt sådan en konkurrence, der hedder Tiny Desk Concerts, som er, altså alle de der Tiny Desk Concerts videoer er sindssygt gode, men hun er bare fuldstændig ubeskriveligt dygtig. Så den skal I bare hoppe ind og se lige med det samme.